Susanne The Musical. Vi kender hendes sange, men kender vi mennesket bag? Nu kommer musicalen om hele Danmarks rockmama. Den rå, vilde og dramatiske historie om en af Danmarks største sangerinder. Med alle de største hits fremført på scenen af et stort cast og orkester. Danmarks premiere i Tivolis Koncertsal i september 2019. Køb billetter som julegave inden den 24. december og spar op til 50%.